Velkommen til Lydavisen for perioden mandag den 1. august til og med søndag den 7. august, der bliver læst op af Sydkysten tirsdag den 2. august og Sydkysten weekend oplæst af Bo Dalum. Kommunal information. Ishøj Bibliotek. Udstilling af Ishøj Biblioteks strikkedamer. I august kan du se et udvalg af Ishøj Biblioteks strikkedamers kreationer, når de udstiller på Ishøj Bibliotek. Det er gratis. Sommerbogen 2016, børn og unge. 10. juni til 20. august i sommerferien kan du læse bøger, anmelde dem på biblio.dk og vinde seje præmier. Når du har anmeldt tre bøger på biblo.dk, kan du udskrive et læserbevis, som du kan aflevere på Ishøj Bibliotek og få en gratis boggave. Se mere på ishøjbib.dk. Artikler. Svanerkunst eller gadekunst det, som kommunen kalder herværk, kalder en gruppe Ishøjborgere for kunst. Ishøj Kommune har fjernet fire store graffiti -billeder fra en af tunnellerne, som oprindeligt var forsynet med Jørgen Svaner-motiver. Lili Søndergaard Lange kigger på den hvide væg i tunnelen. Hun tager sin mobiltelefon frem og tager et billede af den ene sidevæg. Fredag den 29. juli er den allerede blevet udsat for graffiti i form af såkaldte tags, der er skrevet med sort tusch. Det er jeg meget imod. Det der, det er herværk, vil jeg sige, men i det her tilfælde kan jeg godt forstå de unge, siger Lille Søndergaard Lange, der er 61 år gammel. Tunnelen, der går under jernbaneskinnerne og ligger på stien mellem Ishøj Stationsvej og Gilbrovej, skabte i den forløbende uge debat på Facebook, hvor en række ishøj gav udtryk for deres utilfredshed med, at kommunen den 26. juli fjernede fire store graffiti -billeder og malede tunnelen hvid. Billederne var suppleret med et budskab og forestillede blandt andet reggae-musikeren Bob Marley og den amerikanske rapper Biggie. Mange af de budskaber der var i de billeder har jeg været helt vild med. Også deres udtryk i ansigterne, siger Lili Søndergaard Lange, der mener at det først er billederne blev malet på væggen i december 2014. Hun var en af dem der deltog i debatten og mener at kommunen har lavet en fejl ved at fjerne billederne. Det er gadekunst på højt plan. Det er ikke bare graffiti i mine øjne. Jeg ville ønske, at kommunen ville være lidt lydhør og give de unge noget af tunnellerne, hvor de kan male, siger hun. Graffiti herværk. Hos Isøj Kommunes Parkvej og Miljøcenter betragter driftsleder Henrik Hedegaard graffitibillederne som herværk, der har ødelagt de oprindelige Jørgen Svaner motiver så meget, at de ikke kunne reddes. Derfor blev tunnelen malet hvid. I vores verden er det herværk, så kan man mene om motivet, hvad man vil, men det er herværk, siger Henrik Hedegaard. Han forklarer, at byrådet for 2016 afsatte 200.000 kroner til vedligeholdelse af tunnelmotiverne, som den lokale kunstner Jørgen Svaner malede i perioden fra 1976 til 1990. Motiverne illustrerer blandt andet fugle, ender, fisk, stjernetegn og sommerfugle men motiverne bliver ifølge driftslederen ofte udsat for graffiti, særligt i de tærnede felter mellem motiverne. I tilfælde med den omtalte tunnel blev graffitien dog også malet på selve motiverne. Ifølge Henrik Hedegaard skulle pengene for byrådet i princippet bruges til at vedligeholde svanerbillederne, men de bliver for det meste brugt til at fjerne graffiti. Det er ren brændslukning, siger driftslederen. 71-årig Peter Rosenthal fra Ishøj deler ikke kommunens holdning til netop de fire graffitibilleder, som kommunens maler fjernede for i tirsdag. Ligesom Lili Søndergaard Lange var han begejstret for billederne, som han får evighed med sin mobiltelefon i august 2015. Jeg synes, det er kommunen, der har lavet herværk. Graffiti er normalt ikke pænt, men de billeder regner jeg ikke for graffiti. Det er street art, siger Peter Rosendal til avisen og uddyber. De giver et budskab, om man er enig, er ligegyldigt, men det fortæller noget, og så er det kunstnerisk meget fint udført. Han var en af dem, der reagerede på opslaget om den nymalede tunnel i Facebook-gruppen Vores Ishøj der indtil videre er blevet kommenteret mere end 100 gange. For lille Søndergaard-lange bør de mange utilfredse ryster i kommentarfælderne give byrådspolitikerne noget at tænke over. De signalerer til kommunen, at de handler hen over hovederne på de unge. De signalerer, at de gerne vil have gadekunst. Jeg ville blive lykkelig, hvis de unge blev tilbudt den her væg eller en anden væg af kommunen. Ellers kan de, altså kommunen, jo male her hver dag, siger hun. For en måneds tid siden blev driftsleder Henrik Hedegaard præsenteret for et billede, som kommunens maler tog af en af de tunneler, som han netop havde fjernet graffiti fra og malet hvid. Senere på dagen kom maleren tilbage til tunnelen og kunne konstatere, at nogen havde lavet en lang graffiti-streg langs væggen, inden der til sidst stod to Mr. White Wall. Det er altså en lille smule op ad bakke. Det oplever han hele tiden, siger Henrik Hedegaard. Han er godt klar over, at der er nogen, der er utilfredse med, at graffiti i tunnelen ved systemet mellem Isøj Stationsvej og Gildbrovej er blevet fjernet. Derfor venter han også, at det bliver en af de tunneller, som kommunen kommer til at kæmpe med at holde fri for graffiti. Om det er pænt eller ej, det har jeg ingen holdning til andet, end at det er herværk. Der er nogen, der har matet på noget, som ikke er deres, siger driftlederen. Lille Søndergaard Lange går de cirka 50 meter ned mod tunnelen under Vejlebrovej, hvor svanemotiver figurerer på væggene. De gør ikke just indtryk på den 61-årige isøjborger. De er da meget pæne. Det er en lappedykker, og det er en svane, men det siger mig ikke noget. Kunst skal ikke bare betragtes, det skal have en mening. Alle kan sgu male en and, siger Lille Søndergaard Lange og uddyber. Vi har så mange tunneller, hvor kunst er fugle og klovne, som skræmmer børn, og også mig lidt. Folk snakker om, at det er lokalhistorie, men det er 40 år siden. Verden er ikke den samme længere. Giv din mening til kende om tunnelkunsten i Ishøj på Sydkystens Facebook-side. Hvad er kunst, og hvad er herværk? Bliv kajakroer for en dag. Torsdag den 18. august kl. 17-20 kan du prøve kræfter med at råde kajak ved havhytten i Ishøj. Har du en skjult havkajakroer i maven, så kom ned til havhytten og prøv kræfter med det sjove fartøj, kajakken. Sammen med Ishøj Naturcenter kommer du til at lave forskellige øvelser, hvor du får udfordret din balance og teknikker, og der er garanti for en tur i baljen. Denne dag er for alle over 13 år. Der vil være et begrænset antal pladser, så tilmelding er nødvendig på naturbooking Mødestedet er Havhytten, Skovvej 53 i Ishøj. Husk badetøj og håndklæde. Hvis du har spørgsmål, kan du kontakte naturvejleder Tony Vangsgaard på telefon 29 38 10 20. Seks hjemløse boliger måske på vej. I foråret var Ishøj Udsatte Råd på besøg i Høje Tostrup Kommune for at høre om deres erfaringer med at etablere og drive 11 hjemløse boliger. Formand for Social- og Sundhedsudvalget i Ishøj, Marita Amdisen, sidder med i Ishøj Udsatte Råd, og hun satte efterfølgende gang i en proces for at undersøge mulighederne for at lave en tilsvarende model med hjemløse boliger i Ishøj. Af det endelige notat foreslog Social- og Sundhedsudvalget en model med seks boliger samt en fælleshus til sociale aktiviteter, som også kan benyttes som akutbolig for en til to personer i en periode. Det fremgår af sagsfremstillingen, at hjemløseboligerne henvender sig til de mest udsatte hjemløse borgere i Ishøj. I øjeblikket har udvalget ca. 15-20 personer i målgruppen for hjemløse boligerne. Fælles for målgruppen er, at borgerne har været hjemløse i mere end to år og har store psykiske og sociale problemer, og de kan derfor ikke bo i almindelige boformer. Ved at bygge de her særlige boliger til hjemløse med højt til loftet og plads til forskellighed, så kan vi hjælpe dem til at få et mere fast fundament, og vi kan også hjælpe dem til at få et bedre helbred og et bedre liv. Vi kan i det hele taget støtte dem i at få mere livskvalitet, og det synes jeg, vi skylder de borgere, sagde udvalgsformand Marete Amdisen på byrådsmødet, som blev holdt den 21. juni. Om forslaget udmyndter sig i konkret handling, bliver først afklaret i forbindelse med budgetforhandlingerne for 2017. Men flere politikere kom ved byrådet allerede med positive tilkendegivelser over for forslaget. Blandt andre, Ole Vedel fra EL, der er på byrådsmødet bakkede op om forslaget. Lige præcis den bemærkning, der står i starten af sagsfremstillingen, at det skal være boliger med højere til loftet, så der vil være mulighed for, at de lidt mere skæve eksistenser kan komme ind, eventuelt med en social visevært, der ville jo være en rigtig god ting, så fuld støtte herfra. Det eneste, jeg kan frygte, det er, om seks boliger på sigt vil være nok, sagde Ole Vedel med henvisning til de nye kontanthjælpsregler, der trådte i kraft den 1. april. Også Dansk Folkeparti var umiddelbart positive over for ideen om hjemløse boliger. Det er helt klart noget, vi skal have med i budgetforhandlingerne, og det er det også noget, vi vil se positivt på. Seks boliger, det er nok ikke helt nok, men det er i hvert fald en start, og så kan vi samle nogle erfaringer, og så må vi jo se på, om det antal skal øges, eller om vi kan finde på andre tiltag, sagde John Nielsen. Venstres opfordring. Ole Bækman fra Venstre stillede sig også positiv over for at tage snakken om hjemløshed og hjemløse boliger med i budgetforhandlingerne. Hjemløshed indebærer også en hel del sociale problemer, men der er ingen tvivl om, at de har mange typer af hjemløse. Der findes så er fællesnævneren nok, at en bolig er det første skridt til at få det bedre, og hvis man først har en tryg base for at få overskud til at løse og takle de mange andre problemer, som er til stede i den hjemløses personlige liv, så er det nok et behov for at kigge på det her område. Vi har drøftet det i Venstre, og vi vil selvfølgelig gerne drøfte det videre i budgetforhandlingerne, sagde Ole Bækman. Han opfordrede samtidig Social- og Sundhedsudvalget til også at kigge på, hvordan det nyetablerede initiativ Hjem til Alle Alliancen arbejder med at reducere og forbygge hjemløshed. Initiativet er et samarbejde mellem flere fonde, kommunernes landsforening, Sand, de hjemløses landsorganisation med flere, som blev stiftet i marts 2016 med det formål at bekæmpe hjemløshed for de unge. Den opfordring tog Marianne Amdisen imod, men slog fast, at et eventuelt samarbejde med Hjem til Alle Alliancen ikke kan erstatte forslaget om at etablere hjemløseboliger, som også er målrettet voksne hjemløse. Selvfølgelig skal vi kigge på, om vi skal gå ind i et samarbejde, og selvfølgelig skal vi gøre alt, hvad vi kan for at forbygge hjemløshed fremadrettet, som også er en af målsætningerne for hjem til alle alliancen. Så jeg vil slet ikke afvise det. Jeg synes bare ikke, at det kan erstatte, at vi gør noget for de isøjborgere, som står i et akut problem og har gjort det i årvis, sagde Marette Amdisen. I december var der 102 borgere i Ishøj uden fast bopæl. Kommunen kunne med sikkerhed sige, at 50 af dem på det tidspunkt var hjemløse. Stor fremgang for karateklub. Hele 80 til graduering i Ishøj karateklub, der har sæsonstart mandag den 15. august. Vi har længe haft en særdeles god udvikling med medlemstilgang og mange gode sportslige resultater, siger formanden Peter Rømer. Ishøj Karateklub, der holder til i Ishøj Idræts- og Fritidscenter, havde ved den seneste graduering hele 80 deltagere. En ny sæson er nu ved at starte. Der er opstart 15. august, og der er ledige pladser på de fleste hold, og det gælder både voksne og børn. Har du lyst til at prøve kræfter med karate, så kan man finde flere informationer på klubbens hjemmeside. Ishøj Karateklub har hold i forskellige aldersklasser, og der er en stor bredde blandt klubbens medlemmer. Den seneste fællestræning før sommerferien er et eksempel herpå, hvor deltagerne fra flere hold trænede og legede sammen, siger Peter Rømmer videre. Der trænes primært kamp, det betyder dog ikke, at man skal være bekymret for at få blå mærker eller andet uønsket. Hård kontakt er uønsket. Der arbejdes i stedet på timing, afstandsbedømmelse og andre færdigheder, der i sidste ende skal resultere i øget selvkontrol. Har du interesse, så er det måske dig, der skal op til din første graduering i december. Hvis du har passet din træning og er blevet udtaget, lyder det videre fra Peter Rømer. Torslunde Koret søger sangere. Torslunde Koret mangler stemmer. Koret mangler nogle til at synge sopran, alt til nord og bas. Vi synger et blandet repertoire, klassisk, rytmisk, kirkeligt og verdensligt musik. Det er gratis at synge i Torslunde Koret. Vi øver hver torsdag kl. 17.15 til 18.45 i Torslunde Kirke. Koret består af ca. 25 sangglade voksne i alle aldre, fortæller korleder Lars Gransgaard. Hvis man vil vide mere, kan man kontakte ham på torslundeorganist.gmail.com gmailcom eller telefon 38 86 20 35 eller kirkens hjemmeside torslundesognskirke.dk. Første korprøve i efterårssæsonen er torsdag den 1. september kl. 17.15. Ishøj Kunstforening holder åbent hus. Igen i år holder Ishøj Kunstforening åbent hus for medlemmer og andre interesserede. I år er det lørdag den 6. august, hvor Kunstforeningen slår dørene op i tidsrummet 13-17. Vi vil vise offentligheden lidt af, hvad vi til dagligt beskæftiger os med. Kunstforeningen er en forening, der beskæftiger rigtig mange mennesker. En del maler, nogle laver keramik, mens andre laver glaskunst. Vi er i øjeblikket godt 100 medlemmer. Kunstforeningens hus er et gammelt bondehus fra midten af 1860'erne, og til bygningerne hører også en lade, der har gennemgået en større renovering inden for de sidste fire år. Det ekstra rum, vi har fået i laden, finder anvendelse for rigtig meget. Blandt andet kunstneriske udfoldelser samt møder, skriver foreningen i en pressemeddelelse. Medlemmer, såvel som gæster, vil have mulighed for at bese flere kunstneres udstillede værker. De vil være udstillet i laden, hvad enten det er malerier, glaskunst eller keramik. Der vil være medlemmer til stede på dagen med hvem man kan få sig en snak om de forskellige aktiviteter. De udstillede genstande kan købes, og det vil på dagen også være muligt at melde sig ind i foreningen. Et par af foreningens medlemmer vil præsentere såvel fremstillingen af smykker som maleri. Sidste år fejrede foreningen i øvrigt sit 25-års jubilæum, og det blev markeret ved en større reception. Foreningen sørger på selve åbenhusdagen for kaffe, øl, vand og vin til rimelige priser. Yderligere kan man få sig en grillet pølse med brød. Foreningen holder til på Vejle Åvej 2, tidligere Ishøj Stationsvej 60, hvor der er indkørsel under den nye højhastighedsbro, der krydser Ishøj Stationsvej tæt på pitstoppet. Kop Danmark afviklet for sidste gang i Ishøj. Det internationale ungdomsfodboldstævne Kop Danmark blev i sidste uge afviklet for 17. gang i Ishøj. Det blev også den sidste gang. Det var med en god portion ved mod. Turneringsleder Al Fluin søndag tog afsked med Ishøj Idrætscenter, der siden onsdag for 17. gang dannede rammen om det store internationale fodboldstævne Kop Danmark. Årets udgave bliver i midlertid også den sidste med hjemsted i Ishøj, hvor kommunen og de lokale fodboldklubber Ishøj BK samt SB50 foruden nogle sydsvenske klubber har været samarbejdspartnere for den svenske hovedarrangør Here We Go, der er specialist i sportsarrangementer. Desværre kunne samarbejdet med Ishøj Kommune ikke fortsætte. En ny aftale blev ikke aktuelt, da oplægget bød på så store Forringelser i forhold til tidligere, at vi ikke kunne være med, siger Alf Fluen. Fra næste år rykker Kop Danmark til Brøndby, hvor storklubben Brøndby IF bliver stævnepartner. Brøndby har siden 1979 arrangeret sit eget internationale ungdomsstævne i konkurrence med Ishøj. Nu går de to arrangører sammen om et megastævne, der første gang afvikles til juli næste år. Brøndby fortsætter på egen hånd med deres elitestævne men sammen giver vi op omkring et bredere stævne for ungdommen, siger Al Fluin. Den sidste udgave af Kop Danmark i Ishøj blev samtidig den største. Turneringen har i alt plads til 170 hold, og alle pladser var i år besat. Det gør det ekstra ærgerligt at stoppe i Ishøj. Vi er kommunens største enkelstående arrangement med deltagelse af 3.000 spillere. Hen over de fem stævnedage anslår vi desuden, at stævnet har været besøgt af flere end 2.000 personer, altså i alt et besøgstal på over 5.000. Jeg vil tro, det har genereret en omsætning lokalt for mere end 5 millioner kroner. Det kommer desværre ikke til at fortsætte. Trist, men vi slutter på toppen. Samarbejdet og hele organisationen bag stævnet har i år fungeret optimalt. Jeg har haft et forholdsvis let job i år, stort set uden problemer. Bortset fra det broede vejr, så har forløbet været klokkerent, siger Al Fluen. Masser af jubel. Kop Danmark har aldrig været den store magnet for danske hold. I år deltog kun tre danske klubber. Det drejer sig om Hvidovre, Ishøj Boldklub og Greve Fodbold, der stillede med et hold i turneringens eneste seniorrække, der var for kvinder. Her brillerede den blandede første andet holds trup fra første divisionsklubben ved at vinde det hele. I finalen blev det til sejr på 2-0 efter en knap så velspillet kamp med to drop af den svenske modstandsklubs målvogter som kampens højdepunkter. Dramatikken stod kampens dommer for, da han faldt sammen med en knæskade og måtte lade sig udskifte. For de øvrige danske hold blev det til placeringer under Middel. I alt var 15 nationaliteter repræsenteret under stævnet, med holdet Buri al-Lukluk fra Palæstina som det mest eksotiske. Det er skønt at opleve, at de mange nationaliteter går så fint i spænd, som tilfældet blev. Vi blev for godt et halvt år siden kontaktet af den palæstinensiske klub. Vi fik arrangeret deres deltagelse. Det gik godt, at de også nåede finalen, var ekstra fint for dem. Ganske vist tabte de til de tjekkiske modstandere, men de to hold fik sig sammen en god sportslig oplevelse med masser af tilskuere, siger Al Fluen. Humøret var højt under den afsluttende præmieseremoni, hvor de mange vinderhold bød på et talrigt udvalg af sejrsoptrin. For det vindende islandske pigehold, årgang 2000 fra Haften af blev præmieoverrækkelsen samtidig et flashback til EM, hvor de islandske herrer tog verden med storm. For tilskuerne i Ishøj blev tv pludselig til virkelighed, da den islandske anfører førte an i en hakker jubelscene Pigerne var i det hele taget godt med i galleriet af jubelscener, som svenske FC Rosengård, der vandt i årgang 2001. Her blev jublen markeret med baglæns bropositurer. Knap som markant gjorde de engelske drenge årgang 2004 fra Hertford Townser bemærket under præmieoverrækkelsen, hvor de modtog guld. Til gengæld blev de af stævneledelsen fremhævet som måske det bedste hold i hele turneringen. Samtlige resultater fra stævnet kan ses på Kop Danmarks hjemmeside kopdanmark.com. Økonomi skilte parterne. Da finalerne ved årets fodboldturnering Kop Danmark søndag blev fløjtet af på fodboldbanen ved Ishøj Idræts- og Fritidscenter, var det samtidig sidste gang, at fodboldturneringen blev afviklet i Ishøj. Kontrakten mellem Ishøj Kommune og den svenske hovedarrangør Here We Go skulle genforhandles her i første halvår af 2016, men det lykkedes ikke parterne at nå til enighed om en ny kontrakt. Det bekræfter Anders Hvide Jensen, der er kommunaldirektør i Ishøj Kommune. Ifølge Anders Hvide Jensen skyldes det, at den svenske stævnearrangør og kommunen ikke kunne blive enige om, hvem der fremover skal betale for den mere udgift, som det kræver at afholde stævnet. Ifølge Anders Ved Jensen koster det kommunen ca. 400.000 kroner at afholde stævnet i Ishøj, men nye brandkrav og udgifter til at lege overnatningslokaler, som kommunen før kunne låne, betyder, at det er blevet dyrere at afholde stævnet. Den mere udgift ville ingen af os betale, siger Anders Hvide Jensen, uden at komme nærmere ind på omfanget af den mere der har skilt parterne ad. Farvel efter 17 år. I stedet for Ishøj Kommune har den svenske hovedarrangør Here We Go indgået en kontrakt med Brøndby Kommune, som fra næste år kommer til at huse fodboldturneringen, som Ishøj har afholdt de sidste 17 år. Turneringen har i år haft deltagelse af ca. 170 hold, der gør turneringen til Sjællands største fodboldstævne. I år har over 3.000 fodboldspillere i alderen 10-16 år deltaget i den internationale turnering, hvor lande som Palæstina, England, Sverige, Tjekkiet, Tyskland og Island blandt andet har været repræsenteret. Jeg synes, det har været spændende at have det. Der er festivalstemning i byen i de dage, hvor det kører, og det er da ærgerligt at miste. Men det indgår i en prioritering i Ishøj Kommune, og her er det ikke blevet prioriteret at give flere penge til Kop Danmark, siger Anders Hvid Jensen. Læser Brug stierne, det er derfor, de er der. Siddende på terrassen onsdag den 27. juli om eftermiddagen hører min kone nogle svage råb om hjælp. Hun nævner det for mig, som ikke kan høre råbet. Jeg tager min cykel og kører om på vores grønne område ved voldstien, hvorfra råbet kommer. Bag et buskads midt på volden ligger en mand ved siden af sin elskuter og sine to hunde, lettere forslået og hjælpeløs. Til stede var også kommet en ung mand sammen. Fik vi samlet den ulykkesramte op på elskuderen og tjekket, at han ikke var kommet mere til skade, end at han kunne køre hjem, hvor hans kone kunne tage sig af ham og behandle hans skader. Mit budskab er til gående cyklister, elskuder kørende, indkøbsvognskørende, knaller speedway-motorcykler. Brug den gode asfalterede sti, som fører til og fra Industrikvarteret fra Voldsstien. Så undgår I at komme til skade ved at køre ned ad Græsvolden, og vi Ishøjborgere kan nyde glæden af et stykke pænt anlagt park. Måns Eichen, Pilegårds 22, 26, 35, Ishøj. Hermed sluttede lydvisen. På gensyn.